Nej. Kraftedeme løgn! Jeg skal nok finde dig, min skat. Det lover jeg dig. Rune, du skal i bad. Nej, mor, jeg lige vil redde min kæreste. Rune, ingen kvinde vil have en mand, der lugter. Men jeg er bange for vand. Nu, Rune. Rune, du kan godt. 3, 2, 1. Igen. Rune, du skal i skole. Mor! Ikke nu! Jeg gider simpelthen ikke flere skrivelser på skolen, fordi du ikke dukker op til timerne. Men mor, jeg kan ikke lide at være der. Rune, jeg slukker fængslet, hvis du ikke kommer afsted lige nu. Fint. Hvad så, freak? Nej. Luk mig så ud! Jeg kan ikke den her vej. I ved godt, jeg har klaustrofobi! Det skal du bare bruge. Det bliver jeg nødt til. Wow! Maria! Rune, kan være her? Endelig kunne du være her. Dit herredømme og tyranni er ikke længere. Denne uskyldige kvinde skal ikke lægge sjæl til dine onde gerninger. Du har ikke nogen chance. Maria! Lad os komme væk!
Min prinsesse, jeg er kommet for at redde dig. Jo. Hvad fanden laver du? Satan!